Ind under huden, godt hjulpet på vej af nogle handymænd, der siger morgen. Klokken er 9.00 præcis, og rykkerholdet er klar til morgenbriefing. Godmorgen, rykker. Chefens stemme er lidt rusten. Det blev sent i nat. Klokken 10 i aftes fik de besked på at rykke ud for at lave gulve 4 forskellige steder. Jeg havde givet dem fri i går aftes. Jeg havde 10 mand på vagt, og så de andre dem havde sagt, dem sæt op på volden og se lidt åbning og gymnastik og så videre. Så ja, de havde siddet deroppe og hygget sig hele aften og troede egentlig, at nu skulle de hjem og sove. Så var jeg nødt til at spørge dem, om de var rigtige rykker, og det var de selvfølgelig, så de rykkede ud og lavede udført opgaven. Rykkerne er dem, der rykker ud, når der er et eller andet, der skal laves, og det kun kan gå for langsomt. Aktivitetstellet, det er der, hvor der er flis ind i. De mangler en fase på deres strøm. Det skal have et triggerteam til at køre over klar. Jakob Jonsen fra Fredericia er chef for rykkerne, og det er da også hans idé. Det opstod på Bornholm for efterhånden en del år siden, hvor en fra landstævnet spurgte, om jeg kunne komme over med et par stykker, der kunne hjælpe ham lidt med at lave et par små opgaver. Så det sagde jeg ja til, så vi tog en trailer med lidt værktøj og en bus, og så kørte vi til Bornholm. Og det viste sig at være en god idé, og vi havde det sjovt, og så spurgte de så igen i Haderslev, om vi kunne stille med lidt flere folk. Hvor mange var I der? Jamen i Haderslev var vi omkring 30 personer. Efter 15 minutter præcis er briefingen slut. 7, 8. Vi er børn af sol og sommer. Med masser af frivillige til at gå i gang, og ingen brok. Ikke som visse redaktionsmøder, jeg har været til. Og der er kort til handling, straks kører alle maskiner. Det er også derfor, vi ikke har cykel med. Der er simpelthen ikke plads til det skrummel. Der er ikke som sådan noget krav til, at de skal være tømrer eller murer eller smed eller noget. De skal bare have lyst til at tage fat. Så giver vi dem lidt uddannelse her på landstævnet. 55 rykker er der i alt. 4 af dem er kvinder. Vi har 4 piger med, men det giver en god stemning, og de kan sagtens give drengene noget røg, og de er lige så gode til at køre med de fleste af maskiner, som drengene er. Så de er gode sådan lige til at sige, ej knægte, nu skal vi altså have vasket deres tøj, og de er også gode til at, når vi skal have vand og kaffe og så videre, så er de gode til det, men de er lige så gode til også at tage fat ud i marken. Man kan stole lige så meget på dem som alle andre. Johnny Kruse fra Bolderslev skal lave et skilt til krokkebanen sammen med en marker. Det går fint. Der er ikke noget som at se professionelle arbejde. Resultatet kan dog ikke lige skrues ind i varevognen, men det er der råd for. I mellemtiden har Johnny fået en ny marker, der kører skiltet ud. Det er ikke helt let at køre en frontlæser gennem folkemængderne, men det går. Man skal være en del af teamet, det er et af kravene for at komme med på holdet, og så er det lige meget, om man er stor eller lille, eller dreng eller pige. Johnny har lært rykkerchefen at kende igennem gymnastikken. Du arbejder som tømrer til daglig, det er forholdsvis krævende fysisk arbejde, og så knokler du rumpetten ud af bukserne her nede i din ferie. Ja, det er utroligt. Man tænker også over nogle gange, når det er 25 grader, og man flyver rundt, og så tænker man, hvad fanden laver du her? Du har lagt derhjemme ved stranden. Men altså, med det samme, man kigger rundt på alle de andre, der også er med, og ser, at de også knokler lige så meget, og jamen, så er det glemt lige så hurtigt igen. Peter Schmidt er en af de få, der ikke er fra Sønderjylland. Også han er kommet til via gymnastikken. Kan du godt forstå, hvad de siger altid? Nej. Der er en gang med, hvor jeg siger, tale nu dansk, fordi jeg kan ikke forstå, hvad de siger. Men så bliver den gentaget, og så klarer vi det. Har du lært lidt sønderjysk, fordi der er mange sønderjyder? Jeg har lært et par enkelte ord. Hvad kan du sige? Morgen, den har vi fast rimelig, og er vi gavn. Det er sådan lige de 2 sætninger, jeg har lært lidt. Fremtid skabe hver dag om til fest.